trænger du til at få fyldt op i stinkbanken? Man kører måske endda død efter korsstingen. Så er det rart lige at blive inspireret til at bruge stingene på nye måder. De kan drejes, de kan udvides. Det er ikke fordi, der behøver at komme et færdigt resultat ud af det. Det bliver egentlig bare hygge med forskellig sammensætning af de sådan mest gængse broderisting. Og da der jo er 534 forskellige frie sting, så leger vi og nørder vi med den.